Hej alle sammen. Nej. De er lige i gang med at få en skumfidus. Lige meget. Skal Okay. jeg lave en til dig? Nej, her. Til? Ja. Skal jeg lave en til dig? Nej, ikke lige nu. Vi laver dem. Heller ikke til dig, Sofie? Nej, så drop det. Hej alle sammen. Der vil vi lave en Chubby Bunny Challenge, hvor vi skal putte skumfiduser ind i munden, og så vi tager en af gangen, og så siger vi, så skal vi prøve at sige Chubby Bunny. Er det det? Ja, Chubby Bunny. Okay. Så vi starter med én skumfidus. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Og man må ikke spise den. Nej. Chubby Bunny. Anne-Sophie. Når dine forældre de kommer med sovepose eller dyne med det. Ja. Okay, så tager vi den. Kom, Oscar. Kom. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jeg må ikke begynde at grine. Jeg kan godt have en mere ind, tror jeg. Jo. Hvad er det god tid her? Chubby Bunny. Chubby. Chubby. Karre gange. Chubby Bunny. Jeg har 3 nævne indtil videre. Det er Chubby Bunny. Gør så. Chubby Bunny. Du sagde det ikke. Spiller du mod? Chubby Bunny. Nej, du må ikke holde. For helvede. Sig Chubby Bunny, ellers så står den lige. Ej, jeg havde sådan, jeg var ved at brække mig over det. Ja, Oscar ikke lige nu, vi er lige i gang med at filme en video. Hvad så? Chubby Bunny! Kom nu, du skal have den ind i munden. Ej, jeg troede lige, det var sådan en stankeben. Det var bare Oscar. Kom nu, se det! Nej, ikke trykke. Du må ikke trykke dem. Se. Nej, kom så op. Se, Chubby Bunny. Du har tykket dem. Sig Chubby Bunny. Sig nu bare Chubby Bunny for helvede. Oscar, Chubby Bunny. vil du med til os? Vil du med til Chubby Bunny. Ej, ræk lige tungen. Jo. Jeg følger en kåret, hvor Du spiser dem sgu da. Oscar, Ja, som I kan se, så er mine bare mega lækre. Chubby Bunny. Jeg er pisse god til det. Du skulle lige spise dem. Prøv at spytte dem ud. Men du samler dem selv op. hvad laver du? Det var Anne-Sophie, hun vandt. Så ja, jo.